Jeg kom i seng klokken 3:30, tror jeg faldt i søvn. Sådan 3:30, for jeg er nok i søvn omkring. Klokken den er lige nu 3 minutter i 7, og jeg er på vej op for at tage bussen. Klokken 7 skal jeg simpelthen ind imod Odense, og så skal vi til Roskilde og filme. Jeg ved ikke, de sikkert kan slet ikke se mig lige nu, men vi skal til Roskilde og filme. Heldigvis vække min mor mig, fordi jeg var der ved at sove. Altså, jeg havde sovet over mig, hvis hun ikke havde været der, så havde jeg sgu ikke nået det. Så det var meget rart, at hun lige kunne vække mig. Det ærger mig, at jeg nogle gange ikke kan filme de mærkelige situationer, jeg sidder i, hvor jeg sidder i gang med at tømme mit kort over på computeren. Fordi jeg netop er ved at gøre det, så kan jeg ikke filme det. Men lige nu er jeg stadig i bussen og vil gøre det. Jeg sidder mange forskellige mærkelige steder og har gjort det, sådan for at nå at få en video op. Og det er det, hvad jeg gør nu, og så kan jeg redigere i toget. Kæft, hvor er det bare for dyrt at købe tog, man. Næsten 200 kroner for at komme til Roskilde. Jeg har lige købt lidt løjer til turen der for Roskilde. Det ligger åbenbart sådan okay langt væk, fandt jeg ud af. Jeg skulle ikke så sige, at jeg tager til Roskilde, men det tager lige en time og et kvarter 20 minutter at komme derover. Så det heldigvis, jeg kan lige nå at redigere vloggen der i toget, selvom jeg egentlig helst bare vil sove. Så vil jeg sikkert køre for langt, fordi jeg faldt til søvn helt. Så er nok bare bedre, at jeg redigerer. Men vores tog, der kommer nu her. Ingen mening. Nu er vi kommet til Roskilde station. Jeg kan overhovedet ikke finde ud af, hvordan jeg skal om på bagved. Men når jeg går op her, hvor det er bæreste i gangen, så kommer jeg bare op til 2 baner, så jeg skal om på den anden side. Jeg prøver at se, om jeg kan finde rundt på den station her. Kan jeg ikke. Nå, så tror jeg, jeg fandt noget vej her. Det vi skal filme nu, det er noget dummiværk, et eller andet. Bare noget for sådan, det er lidt hyggens skyld. Der er ikke hyggens skyld, det er vel et eller andet, der skal bruges til noget. Men jeg er egentlig bare blevet spurgt, om jeg kunne spille en slags lydmand i det. Og så kan jeg jo trække for det med til dig igen. Jeg har jo faktisk været rigtig lydmand jo. Og så kan jeg bruge det jo. Det kræver ikke så meget for mig at spille det. Men det skal vi optage i dag, så jeg ved ikke lige hvor meget for at filme det. Men jeg prøver at filme så meget som overhovedet muligt, mens vi gør det. Så lad os komme i gang med dagen. Nu er vi kommet til Roskilde, endelig. Så er vi lige filmet på Q8, og nu skal vi videre til Holbæk. Oh shit. Nu er vi kommet til Holbæk Autolakering, tror jeg den hedder. Lakeksperten Holbæk. Skal vi ind og filme herinde? Super. Nu kommer Jan, han skal blive op og være med. Spændende! Hej Jan, velkommen til mit kontor. Hej Kasper. Så er vi færdige med at filme i Holbæk. Vi er lige kommet... Vi er lige kommet ind til Roskilde. Jeg fik lige en tur her. Nu vil jeg lige gå ned og købe en billet. Og så kører mit tog. Hvorfor er det som om, at mit ur er gået 2 minutter tilbage i tiden? Nå. Mit tog, det kører efter mit ur om 8 minutter. Så det burde jeg kunne nå. Så vi kom til Odense. Min mor hun holder hernede sammen med Freja i bilen, så Jeg vil bare hoppe ind i bilen, og så vil jeg køre hjem. Det er meget rart, at jeg lige kunne hente mig nu, så jeg blev så sent igen. Men han er alligevel 6. Så men lad os komme hjem, så vi kan få noget at spise. De har sikkert spist, men ja, alligevel, jeg er sulten. Freja og min mor, de havde spist aftensmad. Freja, hun lå sov i bilen, hun var faldet i søvn, så der var ikke så meget over, at jeg kunne være hjemme. Så ja, nu har jeg puttet hende, og så er jeg lige faldet i søvn, så nu er klokken 8. Og så skal jeg til at redigere video nu her. Så skal jeg egentlig bare sove lige snart, at jeg har gjort det. For vi skal jo tidligere i morgen, hun skal i skole. Eller i skole, ja. Hun går i skole, Freja. Det gør hun nemlig. Hun skal i vuggestue. Jeg har lige bestilt noget mad for Hungry. Så der skal jeg lige have en numpe. Det har jeg slet ikke bestilt fra før jo. Men det vil jeg få spist, og så vil jeg lige få redigeret. Så kan det være, at jeg lige vender tilbage og laver en, et eller andet. Det ved jeg ikke. Jeg har fået redigeret nu og sådan noget. Og så stødte jeg lige på en besked på min blog, jeg har lagt op i dag. Jeg har så lige slettet beskeden, og jeg vil helst ikke udstille nogen navne og sådan noget, så jeg lader være med at vise den her, men jeg har taget screenshot af det. Det er en dreng, som... Jeg kan vide, det er en dreng, for det er et drengenavn, og så hedder han... Du ved det der, der er mange YouTube-kanaler, der hedder... Eller brugere, der hedder sådan noget... 8.B... Tænkeskolen, hvis der er noget, der hedder det. Det er overhovedet ikke, hvis der er noget, der hedder det, så det er ikke det. Men han har skrevet meget, meget upassende kommentarer omkring min datter. Og... Par kæft, hvor er det sindssygt, mand. Det er virkelig, det kan gøre mig super, det kan, sådan på en eller anden måde. Det er ikke super, det gør mig skuffet over, at altså, sådan, det er lige præcis sådan noget, der gør, at jeg ikke har lyst til at vise min familie, eller vise nogen andre, der betyder meget for mig, fordi at, hvis det er sådan nogle kommentarer, man får, når man gør det, så er det sådan lidt... Skal jeg sidde og være nazi, jeg sidder og slette kommentarer? Nu har jeg slettet den her, der var også en, der havde svaret ham, kan jeg se. Jeg har svaret ham sådan med en fin besked til ham, sådan hvad det er for en måde at skrive på og sådan noget. Og det er jeg rigtig glad for. Men jeg gik ind, for jeg kunne se, hvad klassen gik i og hvad hans skole hed. Gik jeg ind på deres hjemmeside, det var sådan en lorte hjemmeside de havde, så jeg kunne ikke få direkte kontakt med hans lærer. Så jeg har taget direkte kontakt til hans leder, altså skoleleder hedder det vist. Og så sendte jeg det der billede der, og så skrev jeg, at det var fint, at de gav deres elever adgang via skolelogin til YouTube og sådan noget, men at de måske godt lige kunne lære dem, hvordan man skrev, og hvordan man var på nettet, at man ikke skrev sådan noget, som han havde gjort der. Eller måtte hans forældre gøre det, hvis de ikke, altså, det er lige meget. Nu vil jeg gå i seng, klokken den er 1, for klokken er 1, mand. Jeg tror kun den var 12. Vi skal tidligere op i morgen med Freja i vuggestue og sådan noget, så jeg vil hoppe i seng nu, så bare få redigeret det der med log i morgen. Vi ses, tak fordi I så med. Og på gensyn. Hej hej.